Arachronit i Pokédexen. Hvad så, Shifty? Er du glad for det sektive angreb? Den er mørke og græs, og den er dobbelt svag. Please. Ja, ses! Vi tog et helt hold med Arachronit alene, uden at bruge nogen skjold. Hej med jer. Jeg har slet ikke rørt PvP her i den nye sæson 11, og grunden til, at jeg ikke gjorde det, er fordi jeg tænkte, at jeg ville gøre det efter GoFest. Og så vil jeg gøre det samme med jer på stream. Og jeg optager her onsdag og spiller i Great League. Så det er det, vi laver i videoen her. Vi spiller Great League Remix. Men jeg har fået at vide af stream, mere specifikt af Light, at vi skifter faktisk til Ultra. Så I har Ultra, når I får den video her. Det er sådan lidt uheldigt, men det er stadig sjovt, at I ser nogle af de første PvP-kampe. Og så må I jo vente, til vi kommer tilbage til Great League igen, med at bruge eventuelt det åbne Great League-hold, hvor Stunfisk er tilladt. Eller hvis vi får en remix en gang til, kører en Wishcash, for det er stort set den eneste forskel på det hold her. Ellers så kører vi med Araquanid, som er en helt ny Pokémon. I Pokémon Go, den kom her for et par uger siden, og landede rigtig, rigtig godt i Great League. Se her, rang nummer 12 i Great League, fordi det er en super duper tanky insekt- og vandtype Pokémon, som faktisk er et direkte hard counter til Walrein, der nu er blevet mega hammerende populær, du kan også mumle den her gang, Jesper, i både Great og Ultra. Walrein, Trevenant, de er over det hele i Great League og Ultra League, Araquanid kan besejre begge to. Det er en meget lige kamp med Trevenant, men direkte hard counter til Walrein. Men I har slet ikke set mig gøre den klar endnu, så det klipper jeg lige til, fordi det optog vi inden det klip her. Vi skal have lavet os en Araquanid. Jeg er faktisk lidt spændt på, om vi nok kan, eller vi skal bruge noget rack handy limit. Det kunne jeg forestille mig, vi skal. Så i første opgang, så udvikler vi den, så vi kan få en Pokédex entry. Fordi at den her Araquanid i Great League, kan I se herovre, den ligger faktisk ret godt. Plads nummer 12. Araquanid i Pokédexen. Super duper hype. Den er så stor, at den ikke engang kan passe ind i billedet i Pokédexen. Lol. Nå, vi skal have poweret den op. Til. Det rammer 1500 lige ud. Bonus. Ja tak. Nice. Let's go. Og så skal vi have givet den ekstra angreb. Det koster 50. Vi har lige præcis nok. Vigtigt. Cool, det skal ikke ud og bruge Rare Candy på den. Så skal den have Bubble Beam. Det fik den også. Den får bare alle de angreb, den skal have fra start af. Okay, cool. Vi er klar. PvP, stjerne, breakpoints. Bum, det er vores Pokémon. Og så er vi tilbage igen, tænker jeg. Og rent faktisk klar til at spille noget PvP. Så jeg skifter lige den her til Remix. Fordi vi kigger trods alt på Great League Remix nu. Så nogle af de mest populære Pokémon er ikke tilladt. Og så skifter vi tilbage til Pokémon. Og skal til at give den gas. De allerførste kampe i dag. I den her sæson. Det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt. Og inden vi kommer i gang, så skal jeg lige nævne højt, at jeg kommer næsten med sikkerhed til at grine af nogle af mine modstanders beslutninger og nogle af de Pokémon, de har med. Det er ikke fordi, jeg skal være en negativ type, men det er kun fordi, jeg synes, det er altså underholdning, fis og blade, og virkelig, virkelig overraskende nogle af de ting, der kommer til at foregå i de her første kampe, for jeg spiller også selvfølgelig mod nogen, der ikke har super meget erfaring i PvP, eller det er der i hvert fald ret stor chance for. Og jeg tror for eksempel, med det jeg siger højt, Weezing, jeg spiller mod lige nu, er første gang, jeg nogensinde har kæmpet mod den i PvP. Så det havde jeg bestemt ikke regnet med. Til gengæld ved jeg, at den har adgang til nogle giftangreb, hvilket faktisk er ret godt imod Araquanid, så jeg nok hellere shield. Dark Pulse har så været lige meget. Men hold nu helt op. Kan vi få ham til? Og han shielder simpelthen ud. Den kan vi godt klare med en kamptype. Den er sten. Jeg skulle faktisk have kørt Whiskash, skulle jeg ikke? Det tror jeg faktisk har været bedre. Ja, Whiskash har været meget bedre. Fordi ja, den resister noget af det, og så kan jeg hurtigere komme til Mudbumps. Nå, okay, det er så lidt min fejl. Bliver vi one-shotter nu af Stone Edge? Ah, Rock 2, det var godt. Så blev vi ikke smadret, men vi mister vores angreb. Men så vi kan få dem til at bruge et skjold på en Body Slam. Vi har trods alt to af dem. Tak for submalt det helt op på 8 måneder, så bliver du Charmeleon lige lidt. Super duper nice. Han siger det faktisk ikke, okay. Kan vi nå det og farve ham ned, så vi har en Slam til næste, det kan vi godt. Og så har vi en Body Slam, så ser vi, han kommer ind med igen. Han kommer ind med Weezing, okay. Vi har to Body Slams klar, så vi har virkelig, virkelig meget energi på vores modstandere lige nu. Det tror jeg ikke, han er super duper fan af. Okay, han laver den her, og så får han lige Body Slam mere i hovedet. Hvis jeg havde nået det, så skulle jeg have lavet en Bulldoze, men jeg tænker, han farmer også noget nu, så det når vi nok ikke.
Body Slam, let's go. Han har ikke flere skjold nu, har han? Nej, det har han ikke. Og han er jo gift type, vi kan komme ind med vores Wishcast, der er faktisk ret god imod hans Weezing. Og vi så jo, at han havde et mørketype angreb. Vi kunne faktisk også gå ind med Arachnid. Det tænker jeg, vi gør alligevel faktisk. Og så bare tank hans Dark Pulse. Jeg tænker ikke, at man har to angreb på en Weezing. Man spiller med for sjov. Så det skader ikke så meget på vores meget, meget tank i Arachnid. Skal vi virkelig? Det skal vi. Okay, vi behøver egentlig ikke lave så mange bobler, for ikke det skal være løgn. Vi skal bare lige have taget kanten her. Så jeg tænker, det er okay. Hvad er hans sidste Pokémon? Hans sidste Pokémon er en flyvende Pokémon. Se, det er lidt en ulemp, når vi har en Wishcash. Men vi har vist Blizzard på vores Wishcash, har vi ikke? Det mener jeg, vi har. Så jeg tror, at vi skifter med det samme. Og så farmer op til Blizzard. Nu har vi ødelagt hans attack, så vi kan godt overleve et angreb. Hvis han laver Poison Fang, var det ikke meget hurtigt det der? Så det er ikke særlig effektivt. Yep. Så nope. Det skal der ingenting. Han skulle farve op til en Shadow Ball. Jamen, han ødelægger godt nok vores forsvar. Men det betyder ikke så meget, når vi kommer til en Blizzard her, der er super effektiv. Og Crobat er ret squishy, så ses. Der kom den første ses i vores video. Super lækkert. Let's go. Nå, Arachnid ind i Drudigon. Det tænker jeg ikke er specielt godt, men Drudigon er sådan rimelig skrøbelig. Så måske vi kan klare ham bare, fordi vi er super duper tanky. Kan vi få ham til at bruge et skjold på en Bubble Beam? Jeg tænker, vi shielder, fordi at vi har tænkt os at lave Bubble Beam på ham. Vi må se, om han har tænkt sig at shielder sig eller ej. Vi laver en Bubble Beam her. Jeg forventer lidt, at han shielder, ellers så skulle vi selvfølgelig have lavet den anden. For det her, der kommer ikke til at skade sig meget. Så vi baiter ham. Og det lykkedes. Ja tak. Attack fail. Det vil sige, nu kan vi godt overleve det næste angreb. Tænker jeg. Men Night Slash, ja, det er neutralt, ikke? Jo. Pludselig har vi ødelagt hans attack. What the hell, tanky Arachnid? Hvad foregår der? Kan vi faktisk nå at få ham ned? Ja, lækkert. Det er selvfølgelig en ting, altså Arachnid, udover at den er høj op i stats, så er den utrolig, utrolig tanky. Lapras. Jeg troede lige, det var Wolverine, så sad og tænkte, hvorfor skifter du lige din Wolverine hardcounter ind i min Arachnid? Men det gør han ikke. Okay, han shielder faktisk den her, på trods af, at jeg havde vist ham en Bubble Beam. Lad ham bare se. Okay, nu skifter han til Flygon. Det var et sjovt valg. Men okay, vi ødelægger lige hans attack. Og så håber jeg lige, at jeg kan nå at farme lidt op. Og så skifter vi her. En Wishcash. Og fanger et angreb åbenbart. Det var ikke lige det, der var planen. Men let's go. Dragon Claw. Det der med Flygon, det er, den er dobbelt svag over for is. Så vi kan igen lave en ses. Til gengæld har den ret lavt liv allerede, så jeg ved ikke, om det gælder som en ses. Men vi kommer til at one-shot det. Hold op. Ja. Så vi laver en Blizzard. Det kan være, det ligner, han næsten ikke har lyst til at spille. Ja, okay. Det her, det er lige før, det kan nakke to Flygons. Fordi den er dobbelt svag over for is. Men den har så kun halvt liv, så farvel. Så kommer det med sit Lapras. Jeg skal bare lave noget Mud Bumps. I princippet kan vi også nakke hans Lapras med Vigoroth, men vi kan også bare flex en lille smule. Har vi brugt nogen skjold endnu? I øvrigt. Og vi har brugt det skjold. Det er lige før, vi kunne lave... Det er lige før, vi kunne have lavet Shield Flex her. Det kommer vi til at gøre, men jeg troede, vi kunne lave dobbelt Shield Flex måske. Og den Drudigon har været lidt et problem for vores hold, hvis ikke jeg havde shieldet den bare en gang. Bugboss. Så er det vores tanky Arachnid, der har nu taget to Pokémon. Vi kun har brugt et skjold. Den er vildt tanky. det er vildt. Let's go. Ses, Lapras. Okay. Imod en Masquerain, okay. Det er faktisk to Pokémon, der har samme type lige nu. Men der er ikke nogen, der bruger netten af flyvende selvfølgelig. Okay, så er det faktisk effektiv. Nej! skal vi bait ham? Hvad i alverden spiller det der med? Altså angreb. Den har også Bubble Beam. Det var sjovt. Det var så ikke det, han spillede med, må man sige.
Okay. Jeg synes, vi kan bait ham. Det kunne være grineren for ham til at bruge et skjold på den her. Altså, vi er faktisk rigtig, vi er faktisk lidt på den, er vi ikke? Vi kan faktisk ikke rigtig gøre noget på den der. Så det er ikke en særlig stærk Pokémon i PvP sådan generelt. Men vi har ikke noget godt svar til den. Så det er lidt et problem. Så han er slet ikke klar over ham, at vi spiller mod. Han har taget en lidt skrald Pokémon, men den er faktisk mega hard counter til vores hold. Jeg tror heller aldrig nogensinde, jeg har set den her i PvP. What the heck, han shielder slet ikke. Hvad foregår der? Lad os håbe, han heller ikke shielder den her, så dør han. Så er han ude. Hvorfor bruger han slet ikke nogen skjold? Gider du at skride? Nej, ses. Hvad er det for en Pokémon, det der? Han har taget halvdelen af to af vores Pokémon. What the heck? Oh, jeg tror desværre ikke, at han når til en Blizzard, for han kan lave Body Slam lige om lidt. Oh, what the heck? Okay, vores Araquanid er ret god imod Dunfan, faktisk. Så det er lækkert nok. Så man giver os lov til at lave en modbomb mere, men han counter os rent faktisk hele vejen ned. Så kunne vi nok godt have nået til Blizzard. Men jeg tænker ikke, at vi havde fået lov til det. Hvis vi havde farmet så meget, så ville vi nok ikke få lov til det. Ja, det du spiller mod er først startet nu. De ved ikke, hvad de laver. Ja, det er helt pointen. Derfor jeg synes, det er så sjovt. Men det sjove er, at den der Masquerade, vi spiller mod lige før, vi kan bare slet ikke klare den med vores hold. Altså, vi har ikke det eneste godt svar til den. Det er sådan mega, mega skræmmende, faktisk. Hallo til Topper. Velkommen til. Skal se, hvor tanky. Og den er Earthquake. Det er not very effective. Hvad er så, Dunfan? Not very effective. Let's go. Oh my god. Nå, vi håber, der er den sidste Pokémon, der er en, vi kan tage med Vigoroth. Ellers er vi faktisk lidt smule på den. Det er det ikke. What? Kommer vi til at tabe nu? Ej, vi har to skjold, det er rigtigt. Vi har to skjold. Okay, vi har en chance. Vi har en chance. Han har rent faktisk en kamptype til sidst. Hvad er det for et hold, han spiller med? Og de er bare mega godt imod os. What the heck? Og det er faktisk... Jeg tror ikke, han spiller med et... Hvad er det overhovedet kamptype angreb, han slår med? Hold nu helt op. Det der er et kamptype angreb, men det ligner ikke et kamptype angreb, han slår på os med. Det har han et giftangreb? Ja, han har. Hvis han havde haft counter på den der, det er ikke sikkert, at vi havde vundet, faktisk. Det kunne være, at vi skulle tabe en kamp allerede i vores første set. det var så ikke tilfældet, og vi lavede en dansk shield flex nu. Men hold nu op, det var risikabelt, det der. Jeg bliver nødt til lige at gentage mig selv, som da vi startede sættet. Altså igen, jeg griner ikke af dem, jeg griner af situationen, fordi de ved selvfølgelig ikke bedre. Der er no hate, jeg kunne aldrig finde på at hænge folk ud. Det er rent fiserballade, det vi laver her i video. Araquanid ind til en Weavile, se den er is. Jeg resister is, fordi jeg er vand, men hvad hedder det? Det resister bestemt ikke insekttype. Jeg kan bare counter den godt ned. Han har istype og mørketype, hvilket begge to... Nej, mørke er neutralt. Istype resistet. Okay, mørke er neutralt. Han når vel til en til, men jeg tænker egentlig bare, at vi farmer ham ned. Og hvis det var nødvendigt, brugte skjold lige om lidt, men det var det så ikke. Okay, han kommer ind med en flyvende Pokémon. Må se, man vælger at shield den, når jeg er godt klar over, at vi har Bobby på den her. Nej. Men vores bug boss er ikke engang effektivt. Altså, der er ikke så meget andet at gøre, end bare at kaste en masse Bobby Beams i hovedet på ham. Lol. Det ved man shielder igen. Det gør han. Okay, det er så også en, der kan have super meget erfaring, for han ved ikke, at Bobby Beam er et angreb, der ikke skader noget. Det finder han sådan af nu. Så nu kommer han til at føle sig en lille smule dum, at han lige har brugt to shields på en Bubble Beam. For det skader ikke noget. Men vi har ødelagt hans attack tre gange nu. Vi mangler kun at ødelægge den en gang mere, så tror jeg ikke, vi kan ødelægge det mere. Jeg mener, at det er fire gange, altså det er fire stager, at du kan ødelægge folks stats. Hvor meget skade har han nu på os? Flash Cannon. Not very effective. Jeg skader bare ingenting. Lol. Hvad sådan. Jeg skulle lige farve op til en ekstra Bubble Beam. Det havde været huge. Det er helt, at vi når derop. Vi ser på det. Jeg er også CJ. Og Misa. Velkommen til. Okay, vi nåede det faktisk. Vi nåede faktisk til en Bubble Beam her på den sidste Pokémon.
Ej, hvor sjovt. Nej, så skal vi købe Wishcash. Den her. Skal vi ender faktisk med at lave 2 shield flex. Helt uden du var med vilje. Men fordi han shieldede alle vores bubble beams. Hvis Wishcash kan tage vores, kan sende en hit more chance, så kør den. Ja, Thunder did not very effective, fordi jeg også er jord. Let's go. Hold nu helt op. Okay. Det var en rigtig beslutning, synes jeg, indtil videre. Og streame de første kampe, fordi det er god underholdning, det her. Det er vildt. Så han er færdig nu. Så vi laver lige et 2-shield flex. Igen, ikke for at være nedladet på nogen måde. Bare rent fisk og ballad. Den her er dobbelt svag over for insekt. Prøv lige at dykke hurtigt, den her kommer til at miste liv. Hvad så, Shifty? Er du glad for insektive angreb? Den er mørke og græs, og den er dobbelt svag. Jeg blev bare slettet. What the heck? Vores modstander kan slet ikke forstå, hvad der foregik der. Og så kører han en ild Pokémon. Han kører også en ild Pokémon ind. Imod vores vandtype Pokémon. Åh, hvor er det godt. Åh, for sådan. Jeg synes, du må ikke mobbe de andre på vores telefon. De gør det altså heller ikke nemt for dem selv. Åh, græs, mørketype mod insekt. Og skifter en ild Pokémon ind på et vand Pokémon. Altså, hvis du kigger op i toppen af skærmen, så står der, at det er en vand-Pokémon. Måske kigger han bare på en insekt og sagde, yes, jeg kan brænde insekterne af. Men så simpelt er det altså ikke. Vand gør, at ilde bliver neutralt. Åh, hvor sådan. spiller mod Monte. Er det her Monte? Det kunne være griner, hvis det var. Chancen er ikke så stor, men det er der. Oh no, han gik helt stå. Nej, det gør jeg ikke. Okay, den tænker, det kan også, det vil være vildt tilfældigt. Oj, og den sidste slowpoke her. Please, Bugboss. Hvor tanky er slowking? Det har potentiale til at one-shot, men jeg tror ikke, vi har højt nok attack. Please. Ja, ses. Vi tog et helt hold med Arachunit alene, uden at bruge nogen skjold. Sikke en måde at slå et sættet af på. Vigtigt. Åh, for sådan. Det gik til gengæld meget stærkt. Og vi får den med champ, man. Nice. Ja, man, 1v3, let's go. Ups. Kast en høj, Jesper. Jeg skulle faktisk stå tættere på. Lot. Åh, hvor godt. Nej, med champ, bliv bold, tak. Hvad svært skulle pine up den, fordi jeg får ret meget candy nu, hvor det er stadie 3 Pokémon. Og der er det. Med champ slash Monte. Og critical catch, let's go. Og får vi også 20 candy. 2 XL, det ligger nok. Og surprise, så får vi rang 2. Super hype. Så det var de allerførste kampe. Hvor stærkt gik det? Gik det ikke afsindigt stærkt? Jeg skal se, hvornår skrev jeg tidspunkt ned. Jeg skrev 53. Okay, vi har alligevel spillet næsten 20 minutter. Så det er video, eller hvad? Det tænker jeg, at det er det video? Det ved ikke, om det er video. Det er i hvert fald første set 5-0, som godt kunne have potentiale til at være video, og der er masser af sjove highlights. Så jeg tænker, at det var super grineren. Det var egentlig meget sjovt. Så det tror jeg er video. Hvis I også synes, at det var super grineren og en sjov start på sæsonen, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Ellers så vil jeg sætte rigtig stor pris på, hvis jeg kommer en tur ind forbi livestream, twitch.tv/GoJesper. Kom og vær med, når vi laver sådan nogle optagelser som det her live. Kom og vær med i chat. Jeg ved ikke, hvordan I kan sove i chat lige nu. Det er helt forfærdeligt. Jeg er ved at lave en outro. Hallo, I skal spamme chat. Eller det skal I så ikke. Men de har mulighed for i hvert fald at gøre det nu. sig hej mor, hej YouTube. Men hold op. Nej, skrub. Vi skulle ikke spamme chat. I skulle bare sige hej mor. Eller hej YouTube. Det må I selv op. Færdig nok. Og igen, så hvis ikke vi ses på livestream, så ses vi i hvert fald i det næste video. Og I må bare have det rigtig, rigtig, rigtig godt. Hej med jer. Hvad er der med jer? Hvor er det godt.